Man kan jo kun glæde sig over, at lykkeforskningen viser, at vi har mange lykkelige danskere. Men som psykiater er det faktisk noget overraskende, fordi vi jo beskæftiger os med depression og angstlidelser øh, hos lykkelige danskere. Og det er særligt overraskende, fordi der er så mange mennesker, som lider af depression og angstlidelser. Jeg har givet her et forenklet billede, hvis vi på et givet tidspunkt siger, hvor mange danskere har en depression så er det 200.000 mennesker. Og i løbet af livet vil 15% få en depression, og i mange tilfælde kan det være med et langvarigt kronisk forløb. Og hvis vi tilføjer angstledelser, så er tallene næsten endnu højere. 300.000 mennesker har angstledelser. Og det er så høj en forekomst, at jeg vil sige, at der er tale om psykiske folkesygdomme, som vi må beskæftige os med. Og jeg vil senere forsøge at sætte det i relation til denne lykkeforskning for at se, hvordan det kan passe. Nu er der mange mennesker, der tror, at depression og angst er noget relativt banalt. Det er det nu ikke, fordi hvis man undersøger mennesker, der lider af depression eller har en angstlidelse, ja, så er det noget, de døjer med på forskellige måder. Det er pinefuldt faktisk. Livskvaliteten nedsættes ved depressiv, og der er en særlig risiko for selvmord. Men det store problem er, at det er svært at fungere i dagligdagen, i familien eller på arbejde, hvis man øh, har angst eller depression. Og der er store samfundsmæssige udgifter i, i forbindelse med sygemæling og, og øh, det, jeg skal vise her, førtidspension. Det er en lidt indviklet kurve, I kan se, eller figurer her. Men jeg bare ville illustrere, at I kan se, hvor mange, der, øh, hvor mange procent, øh, der får... En Invalidepension i forhold til, hvad det er for sygdomme. Og I kan se, at kræftsygdomme tegner sig for under 10 procent. Den helt store gruppe er psykiske lidelser, og der er yderligere været en stigning i de senere år, således at næsten 50 procent af de invalidepensioner, der i dag gives, eller førtidspensioner, som det jo øh, mere præcist hedder, øh, det er på grund af en psykisk lidelse. Så det er jo mærkeligt, at der samtidig er denne høje rapportering af lykke. Og det, der er sket i dag, det er måske en samfundsændring, der gør, at vi er blevet meget mere fokuseret på depression og angst, end man tidligere har været. For uden at gå i detaljer med historien, hvis vi ser på psykiatriens første 150 år, der var fokus de svære sindssygdomme. Og hvis vi ser i de sidste 50-60 år, så er det ikke de svære sindssygdomme, der hedder psykoser alene, men i højere grad netop angst og depression, som fylder meget. Og det gør, at jeg i dag taler om, at vi faktisk har udviklet et behandlersamfund i øh, Danmark og i Vesten. Hvis jeg nu kigger lidt mere på de psykiske folkesygdomme, så er der jo mange, der netop tror, at det er relativt banalt at have en depression eller have angstlidelse. Men det er det altså ikke. Når vi taler om depression i psykiatrien, så er det noget, man har i mindst et par uger. Det er ikke en enkelt dag, man føler sig lidt trist eller uoplagt. Man er nedtrykt, man har nedsat lyst og interesser til det, man plejer at sætte pris på. Man er træt, man har svært ved at tage sig sammen. Det går ud over selvtilliden. Man synes ikke, at man dur til noget. Man bebrejder sig, at man ikke er i stand til at bidrage bedre i familien eller gennemføre sit arbejde på en tilfredsstillende måde. Og nogle mennesker synes, at det er så håbløst, at der kun er en løsning. Livet må have en ende. Og nogle gange begår de desværre selvmord. Et særligt generende er, at det er svært at koncentrere sig og at tænke. Så det er ikke kun det, at humøret er dårligt i sådan, sådan, følelsesmæssigt, men det, det, er også det, at man fungerer dårligt og intellektuelt. Og når man så endelig vil have lidt ro for at sove, så sover man dårligt og vågner tidligt om morgenen, og man har mistet appetitten. Og det, der jo er fascinerende, det er at spørge om, hvorfor i et moderne velfærdssamfund er der så meget en psykisk sygdom? af den type, som jeg nu har forsøgt illustreret her med depression. Og der er fokus i disse år på at prøve at forstå, hvad der sker i hjernen. Og det er et utroligt fascinerende område. Jeg har her prøvet at illustrere det er lidt enklere. Men det, der er det interessante, det er, at her har vi pandelappen, og her har vi de dybe dele af hjernen. Og stemningsleje og angst er i særlig grad styret af processer i den del af hjernen, men hele hjernen fungerer øh, sammen. Øh, så det er ikke kun, at man kan ikke lige pege et sted og sige, hvor sidder depression og hvor sidder angst. Det er, et, det er et meget broget billede, som er fascinerende at afklare. Og angst, som nogle mennesker siger, men det er nu sygeligt. Nej, det er det selvfølgelig ikke, hvad angår øh, den, det, jeg kalder den normale angst, for det er selvfølgelig medfødt, at hvis vi går ned på stranden, og pludselig kommer der sådan en farende hen, så nytter det jo ikke, at man sidder og siger, hvor er den dog? Fint jeg vide, om den har børstet tænder i dag. Der skal man jo reagere kraftigt med det samme. Og det gør man også. For øjeblikkeligt aktiverer man både en særlig følelse af intensiv ubehag, og hele kroppen kommer i aktivitet. Man står og ryster, hjertet banker, og man overvejer ikke sine handlinger meget. Man flygter vel fra denne her frygtelige situation og man analyserer, hvad er det, der sker, hvad er det for nogle situationer, kan jeg risikere, at det sker igen, så jeg øh, i disse terrortider går ind et sted, hvor der måske er en risiko, så begynder man at spekulere. Det, der er problemet for mennesker med angstledelser i det moderne samfund, er, at det ikke er de situationer, de udvikler angst eller oplever angst. Det er, når de går ned i supermarkedet. Og det virker jo fuldstændig bizart, at hvis man rækker hånden ud efter en pakke mysli, så får man et angstanfald. Eller hvis man for eksempel skal tage ordet på arbejdspladsen eller på anden måde sammen med andre mennesker, man så oplever, at man får stort set de samme reaktioner, samme intensitet, som drejede det sig om denne farlige situation. Og det virker fuldstændig uforståeligt og pinefuldt og netop er med til også at nedbryde selvtillid. Men det kan blive endnu værre, fordi det er jo vilkår, og det har det altid været. Det er jo ikke noget nyt i, at der er naturkatastrofer. Men man kan sige, at det moderne menneske er udsat i dag for både naturkatastrofer og en række andre øh, belastninger, krigsdeltagelse, voldtægt, røveri, trafikulykker og andet, eller voldsomme forandringer i den sociale verden. Og det kan udløse en særlig angstledelse, som hedder posttraumatisk stress, altså følger til et voldsomt traume. Og det er jo vilkår for det moderne menneske øh, at udsættes for noget sådan. Og det vi prøver i dag i forskningen at forstå, det er, hvordan sker hele dette samspil mellem de ydre forhold, der står ydre stress her, større livsbegivenheder, traumer, og så det oplevelse, det enkelte menneske har af angst og depression. Og den adfærd, det fører med sig, for eksempel at flygte fra det, eller ved depression, trække sig ind i sig selv og sidde derhjemme, uden at kunne foretage sig noget. De fleste mennesker vil nok tro, at det er det, der er det vigtigste, de ydre belastninger. Men der er også væsentlige forskelle mellem mennesker, individuelle forskel i sårbarhed. Og noget af det er faktisk arveligt betinget. Så der er mennesker, som er meget mere sårbare end andre. Og det gør det selvfølgelig vanskeligere endnu at kunne leve under ændrede livsvilkår, der virkelig er dramatiske. Der er også mange mennesker, der glemmer, at depression kan ses som en følge til en række sygdomme. Og da sygdomme jo, læmelige sygdomme for eksempel, er hyppige, så er det jo klart, at det er svært at undgå, at der kommer noget forstyrrelse. Og det er det, jeg kalder hernede, at der kommer en fysiologisk respons, som ikke er hensigtsmæssig. Og det vil jeg lige gå lidt mere i detaljer med. Men det er mere for at sige at kompleksiteten i alt det her at man kan ikke forstå angst og depression uden at forstå hele det her samspil. Og øh, hvis jeg nu lige tager denne her figur ud og tager min hjerne frem igen. Så er det dette fysiologiske respons der står meget forsigtigt herinde. Den forskningsmæssige opgave er at prøve at sige, hvad er det, der sker ind i hjernen. Og øh, det, der er så fascinerende i disse år, det er, at man begynder at forstå mere og mere, blandt andet også ved at inddrage stressreaktioner, ned til her, der tegnede en binyre. Der har været meget fokus på binyrenes produktion af stresshormoner, og hvad stresshormoner kan bidrage med. Men pointen er, at vi inden for visse belastninger faktisk godt kan tilpasse os, uden at det går ud over vores trivsel. Vi udvikler ikke angst og depression. Men kommer vi ud over visse grænser, det er skrevet her som fysiologisk uligevægt, det kan være overaktivitet eller underaktivitet af nogle systemer, ja, det der så sker, det er, at så oplever man det selv subjektivt som depression og angst. Og eller ændret tænkning, det hænger meget tæt sammen. Så når vi i dag kigger på de klager, folk kommer med, så prøver vi at forstå det ud fra den hjernemæssige baggrund og yderligere ud fra hele det samspil, der er mellem individ og samfund. Og det er sådan i dag, at man kan gå yderligere ned i detaljen. Her har vi vores hjerne igen og har tværsnittet. Nu er der tegnet nogle nervebaner op. Og det er fordi, man har haft voldsom fokus på signalstoffer som serotonin, fordi man har kunnet karakterisere helt ned på det molekylære plan. Her ser I to nerveceller, der taler sammen, og det gør de ved hjælp af frigørelse af serotoninmolekyler i det her tilfælde, der tages tilbage. Og det, der er pointen ved at vise det her, det er, at de moderne lægemidler kan gå ind og normalisere den signaloverførsel, hvis den er blevet forstyrret, hvis jeg siger det meget enkelt. Men når vi i dag bruger medicin er det fordi vi har fået kendskab til at det kan normalisere nogle af de grundlæggende fysiologiske forstyrrelser. Så når jeg vender tilbage til behandlersamfundet, når hvad er det vi kan tilbyde i dag, og hvorfor har vi et behandlersamfund? Det har vi fordi vi netop kan hjælpe mennesker som har angst og depression. Det kan vi gøre ved hjælp af psykofarmaka. Vi kan også gøre det ved hjælp af psykoterapi, hvor det i særlig grad er kognitiv adfærdsterapi, hvor man ændrer tænkningen og adfærden. Og selvfølgelig også ved at tilpasse de sociale forhold, som de syge lever under, og give nogle øh, skåne vilkår eller måske førtidspension. Så det er det, som behandlersamfundet i dag øh, kan tilbyde. Øh, og hvis jeg går tilbage til den figur, som jeg nu har vist før, så kan man sige, hvor er det, vi griber ind i dag? Hvad er det, vi forsøger at normalisere? Ja, hvis vi tager psykofarmaka, så er der tale om, at det normaliserer den fysiologiske forstyrrelse, eller nogle af de fysiologiske forstyrrelser. Hvis vi derimod ser på psykoterapi, så er det mere det adfærdsmæssige og de tanker som personer med angst og depression øh, har, som man fokuserer på og forsøger at ændre på en øh, rationel måde. Og Så der er ikke nogen modsætning mellem psykoterapi og medicinsk behandling, hvis I kan se, det griber ind øh, på forskellige led i øh, dette komplekse netværk. Og selvfølgelig igen, at de forskellige sociale tiltag, sygemelding, øh, førtidspension eller hvad man nu vælger, er selvfølgelig at prøve at minimere nogle af de belastninger, som er med til at skabe angst og depression. Og vi har alt for meget i de senere år hørt, at medicin var forkert at bruge i behandlingen. Øh, og, og det er jo for den her model en, en, en forkert opfattelse. Der er som sagt ikke nogen modsætning mellem medicinsk og psykoterapeutisk behandling. Tværtimod kombinerer vi det ofte for at få de bedste resultater. Øh, og der er voldsom forskning i selvfølgelig at få både bedre psykoterapeutiske metoder og bedre psykofarmakologiske metoder. Og det fører mig så frem til hele den debat, der har været i de senere år om netop behandler samfundet og de psykiske lidelser som angst og, og depression. Og det, der er fokus i vores måde at gribe det an på, det er, at fokus er det enkelte menneske. Altså det menneskesyn, vi har, det er at hjælpe mennesker som har en psykisk lidelse. Uanset kan man sige hvad årsagerne er og øh, jeg mener, visse årsager har vi jo ingen mulighed for at ændre naturkatastrofer kan vi ikke ændre. Øh, men vores håb er at vi kan hjælpe med at mindske lidelse og dysfunktion, altså dårlig funktion i dagligdagen. Nu er det jo ikke sådan, fordi det har man i debatten diskuteret, er der er ikke en risiko for at alt ubehag gøres til sygdom. Jo, det er det selvfølgelig. Og der er der en meget grundig forskning, der forsøger at diskutere, hvad vi kan kalde sygdom i dag. Og det er en forstyrrelse af nogle grundlæggende mekanismer, hvis vi snakker om de psykiske lidelser inden for følelser og tænkning. Så en værd øh, tilfældig, man kan ikke kalde kriminalitet for sygdom, for eksempel. Det kræver en, en langt mere faglig diskussion. Og de diagnoser, vi i dag bruger, de skal, som der står her, være fagligt valide. Det betyder, at man skal internationalt have forsket så meget, at man er enig om, hvad der kan kaldes en psykisk sygdom eller ej. Ellers ville det jo kunne give anledning til misbrug og ukritisk brug i det hele taget. Så det vil jeg bare understrege, at når vi i dag har dette behandlet samfund, så er det selvfølgelig, fordi vi har gode holdepunkter videnskabeligt for, at der foreligger nogle forstyrrelser og nogle grundlæggende processer i vores hjerne, vi kan hjælpe med. Og så kan man selvfølgelig spørge sig her til sidst lidt om, hvorfor er der så så meget psykisk sygdom? Og det er jo ikke let at svare på det, og, jeg, og når, jeg, når jeg viser tilbage, at jeg peger på den der komplekse model, hvor der både er noget med særlige dispositioner hos den enkelte, særlig sårbarhed, der er samfundsmæssige, der er naturkatastrofer, der er mange andre faktorer, så er det klart, at der ikke er noget enkelt svar. Men vi har selvfølgelig undret os lidt over, hvorfor der er denne store og den høje forekomst af psykisk lidelse i velfærdssamfundet. Og ja, nogle af de hypoteser, jeg synes er særlig interessante, det er nogle overvejelser over netop vores hjerne, at den hjernemæssigt er den jo 50.000 år gammel. Og der er mange, der siger, at er vores hjerne overhovedet udviklet til at kunne klare de vilkår, vi lever under i dag? Og nogen har fremsat det, der hedder Mismatch-hypotesen, at der netop er en uoverensstemmelse mellem vores hjernes kapacitet til at fungere i moderne samfund, og så deres kompleksitet. Og når vi derfor har disse øh, forstyrrelser, øh, ja, så er det som udtryk for, at vores hjerne ikke kan øh, tilpasse sig øh, de øh, vilkår, vi lever under. Nu er løsningen selvfølgelig ikke, at vi skal leve tilbage på stenalderniveau. Det vil være øh, naivt, og det tror jeg ikke, nogen kunne forestille sig. Men det er selvfølgelig noget, der giver anledning til, eftertanke, og derfor mener jeg, at hele denne øh, forskning, vi jeg har kort omtalt her, har det, jeg kalder en politisk-filosofisk dimension, som jeg savner meget, at man får diskuteret, øh, hvordan det kan være, at de samfundsforhold, vi lever under, at de fører så meget en til sig. Og en ting, som jeg for eksempel personligt er meget bekymret over, det er udsigten til, at byer bliver større og større. Man forventer jo et kæmpe bysamfund med 40-50 millioner mennesker inden for de nærmere årtier, og der er meget en forskning, der tyder på, at netop et bysamfund øh, er så komplekst at leve i, at det kan øh, føre til øh, højere forekomst af angst og depression, og for så vidt også en lidelse som skizofreni. Så denne forskning skulle gerne illustrere, at øh, der er mange niveauer i den, og mange ting, der skal diskuteres, men ud fra en eller anden faglig øh, baggrund. Og det fører mig så tilbage til, jamen, er det så overhovedet til at forstå, når lykkeforskningen så viser, at der er så høj forekomst af lykke blandt danskere? Og det kan jeg selvfølgelig godt forstå, fordi Danmark er et dejligt land at leve i, sammenlignet med mange andre samfund. Og jeg tror også, at vi har et... Danmark en større forståelse øh, for psykisk lidelse, større accept af det, og der har været en nedbrydning af fordomme i de senere år, som er, er klædelige. Og der er også en erkendelse af, at selvom vi får angst og depression, jamen så har vi i dag via vores forskning fået gode metoder, både til at behandle, men som også til at forebygge. Og det at leve i et velfærdssamfund gør jo, at selvom jeg ikke på nogen måde skal Idealisere, eller idyllisere det at få førtidspension eller andet, øh, der gør trods alt, at man kan leve et rimeligt liv. Men hvorom alting er, der er et socialt sikkerhedsnet, som jeg tror, øh, man må inddrage også i forståelsen af, hvordan danskerne kan være så lykkelige. Fordi jeg tror ikke, de bare render rundt og er, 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 er lykkelige på en dum måde. Det er erkendelsen af, at trods den kompleksitet, vi lever i, så har vi evnet at skabe et samfund, som vi trods alt synes rummer høj grad af lykke, samtidig med, at der er denne høje forekomst af psykisk lidelse, som vi selvfølgelig håber, at vi kan få mindsket ganske afgørende i de kommende år. Hvis nogen skulle have ønsker om mere viden, så vil jeg henvise meget til Psykiatrifonden, som har lavet et kolossalt arbejde for at udbrede kendskab til psykiske lidelser, og som har et forlag der udgiver en række fremragende, også grafisk meget smukke bøger om psykisk lidelse, og øh, på et niveau, de fleste mennesker øh, vil kunne læse uden de større forudsætninger. Hvis nogen er interesseret i vores forskning, så vil jeg tillade mig at vise Center for Psykiatrisk Forskning deres hjemmeside og henvise dertil. Og jeg vil også skamløst anbefale en bog, jeg selv har været med til at redigere øh, for dem, der vil gå endnu mere i detaljen, fordi det er for de særligt interesserede klinisk neuropsykiatri fra molekyle til sygdom.